But even that highway gasoline stuff, moved up next up, waiting to get on. But even that highway gasoline stuff. God eftermiddag, Fyn. Indledningsvis vil jeg sige, at jeg nogle gange i dagligdagen på Café Hak i Aarhus bliver spurgt om, jamen findes du så, tjener Thomas, eller er det bare noget, som Søren snakker om i radioprogrammet? Og det er jo det fine ved at lave radio, det er, at måske findes det, og måske sker det, og måske findes man ikke, og måske sker det ikke. I forstår, hvad jeg mener. I dag er jeg kommet til den fynske landsby og mødt Mette og Alex og deres hold fra den fynske landsby. Vi har glædet os så rigtig meget til at komme specielt hertil. For det første, fordi jeg ikke har været her før. For det andet, fordi min svigermor er fynbo. Og jeg har altid troet, at fynske kvinder var de rene engle. Hun er fra Vester Skærning. Og nogen ville måske have hørt Café Hak før. Eller nogen af jer har hørt Café Hak før. Men det er jo så smukt på Fyn, at det næsten, jeg er fra Vestjylland, det kan næsten blive for voldsomt for mig en gang. Ja, det kender jeg godt. Altså det er især nu er vi ved at være lidt hen på sæsonen, ikke? Men det her med at komme til Fyn sådan lige der i skæringen af vinter og forår, ikke? Jamen der bliver man jo altid misundelig på fynboerne, ikke? Fordi det blomstrer altid på Fyn, ikke? I hvert fald når det ikke gør det op hos os andre, ikke? Så det... Er det rigtigt, at du gik til køkkenhave som barn? Ja, det kan jeg nok ikke helt benægte. Altså jeg kommer jo derude fra landet af, jo, ikke? Og der på landet har der jo sådan til alle tider været mange tiltag for sådan at aktivere ungdommen, og et af de fantastiske tiltag, som vi stadigvæk lever den dag i dag, det er jo 4H. Nu skal I hilse på en mand, der elsker sin fødeø. Han er født og opvokset i Odense, uddannet maler. Han har også været portør på Odense Sygehus og blev tidligt involveret i fagforeningsarbejde og endte som formand for LO på Fyn. Og i 94 blev han byens borgmester, valgt for Socialdemokratiet, og det har han været lige siden, med undtagelse af en 4-årsperiode fra 2005. Om det er rigtigt, at han på et tidspunkt har efterladt sin kone i en lufthavn og selv er taget på ferie, bliver vi klogere på om lidt. Velkommen til Anker Boye! Nå, Anker, så tror man, det politiske arbejde, det gør, at man har ferie, man kan befri for pinlige spørgsmål, og så kommer jeg med sådan en indfaldsvinkel her. Altså, jeg har godt nok glemt mange ting, når jeg skulle på ferie, men lige frem, fruen, den kan jeg ikke erindre. Det er rigtigt nok. Jeg var efterladt i lufthavnen. Jeg fandt hende i Hildegård senere. If you don't know by now, ain't no use to sit and wonder why, baby. If you don't know by now, when the rooster crows at the break of dawn, look out the window, baby, and I'll be gone. I'm moving on. Don't think twice, it's all.